Er vi egentlig skyde? Vi er i gang, så skal vi. Er vi kan vi opføre? Ja, ja. Der er bare her. Ja, ja. Kære venner, velkommen til endnu en spændende sæson i Klint. Om lidt skal de to herrer sige noget. Og vi er i teltet i år, det er, vi tænker, at fra nu af, så lægger vi det alle aktiviteter med kursus ned til Avnø Højskole. Det starter til oktober, der er allerede 17 tilmeldte. Den 10., 11., 12., 13. oktober, så kører vi 2 uger næste sommer i juli. En dansk uge, og derefter en engelsk uge. Så det er planerne fremover, så kører vi vores aktiviteter ude i Brøndby i Øster, i kilden, som vi plejer hele året rundt faktisk, ikke? Med Johnny Weber som gruppeleder, der sidder nede bag. Og så vil jeg bare lige sige, der er den nye verdenskultur, er der nede bagved, både julenummeret og det sommernummer, der kom for en måned siden. Og dem, der ikke har det, kan jo bare tage det med og fordele det rundt omkring. Jeg har masser af kasser af dem i bilen, så det kan lade sig gøre, ikke? Og vi har en udmærket brochure af Preben Bakker, en nok en af de bedste, der nogensinde har lavet. Baggrunden for det tredje testamente, den må I godt dele til højre og venstre også. Og det kan være, der skal siges noget praktisk. Altså, vi kan jo gå på toilettet over i sommerslottet, ikke? Er det noget, du vil sige? Nej, det kan du godt. Det siger jeg. Altså, sommerslottet der, toilet, det der. Der er 2 toiletter i sommerslottet, over til det gule hus til venstre. Og skal de vide mere sådan? Det er, at der er låst derinde. Der er låst? Ja, så har jeg nøglen. Så har Helvede nøglen til at komme på toilettet. Og det har jeg også. Og så jeg glæder mig til en rigtig spændende uge. Du ser ud, som om jeg mangler at sige noget. Nu kommer der lige en gæst mere, det er kun godt. Og vi har jo sat ud på vejen, at man bare kan gå ind her og høre foredrag. Vidt og frit. Og komme ind og høre det, man skal nu høre, ikke? Så vi byder lige den sidste velkommen. Velkommen. Bare find en plads. Så vi kører hele ugen igennem, jeg kan fortælle vidt og bredt. Man kan bare gå herned og høre foredrag fra 9 i morgen til kl. 17 om aftenen. Bare sige det til højre og venstre, det er vidt og frit. Og så vil vi give ordet til Jes Arbo og Jens Lensby, der vil komme og præsentere jer selv og hvad I vil sige. Ja. Jeg tror ikke, vi vil præsentere os selv. Men altså, I er velkommen til at stille spørgsmål og komme med kommentarer undervejs. Ikke? De skal bare være en lille smule disciplineret, sådan så at det spørgsmål og kommentarerne går på, det er det, vi er i gang med. Ikke? Så kan vi ende alle mulige forskellige steder. Men det her åbningsforedrag i år, det handler jo om sagens interne forhold. Og det er i virkeligheden en introduktion til en kommende ny bog, som Jes og jeg har skrevet, der hedder Martinus' epokegørende struktur, og hvordan den er blevet forvaltet under påvirkning af de ufærdige sider. Det var faktisk sådan, at ideen til det her det opstod for 2 år siden under sommerkurset her, hvor Jes og jeg sad og spiste middag op på terrassen, hvor vi talte om at skrive en bog sammen. Og vi begyndte så for 1,5 år siden, og vi har skrevet bogen, og er i gang med anden gennemlæsning af bogen, i det format, som det fylder nu, der fylder den sidste gang, jeg gjorde op 420 sider. 420. Og den ender jo, når den bliver sat op, omkring 600 sider. Så er det 5 eller 4? Et sted midt imellem de 2 formater. Ja. Så det er sådan en almindelig standard paperback, lidt større paperback-format. Og altså, så bliver vi helt tiden spurgt, hvornår vi er færdige, og det ved vi ikke. Vi er færdige, når vi er færdige, fordi vi skal ikke skynde os, kan man sige. Det var hvad jeg ville. Jeg ser lidt om vores motivation for at skrive bogen. Altså, der startede for os begge to, der startede motivationen egentlig for alvor dengang retssagen blev udløst i 13. Og for mit vedkommende, jeg var sløv i starten, så der gik lige et par år, så jeg startede egentlig først rigtig i 15, og det gjorde du vist også, Jens, ikke? Jeg kendte godt, personen kendte jeg godt til nogle af de ting, fordi jeg havde hørt det her på Klint, der var nogen, der havde fortalt om det, den konflikt, der var, men jeg havde tænkt, jeg var ikke kommet ind i Martinus-sagen for at gå ind og engagere mig i nogle konflikter. Det var bare det sidste, jeg skulle. Men da så retssagen kom, så ændrede tingene sig. Altså,
Fordi så blev det ligesom tydeligt, at der var noget, der, altså, der var noget fundamentalt. Der var noget, der var fundamentalt galt. Det blev tydeligt. Så vi kunne se, og det blev tydeligt for mange, ikke, at den der diskrepans, som havde været påpeget lige siden 80'erne, der var mellem det, Martinus havde bedt rådet om at gøre, og det rådet faktisk gjorde, altså det skreg jo til himlen. Og så begyndte Jens og jeg, vi begyndte så i 15 at skrive artikler, primært til Ruts blad dengang, Den Nye Verdensimpuls, som jo på det tidspunkt, altså Den Nye Verdensimpuls, den handlede jo meget om Martinus og udadvendt arbejde, men den tog jo også alle de her interne ting op. Så det passede fint, at vi kunne skrive om de her ting, og ligesom prøve at gøre opmærksom på det, og også blive klogere selv på, hvad det egentlig er, hvad grundproblemerne i det var. Og så har vi egentlig arbejdet ud for det hele vejen igennem. Altså vores grundholdning, det er, at hvis man skal ændre noget, så bliver man nødt til at starte med en analyse. Man bliver nødt til at se, hvor er vi, og hvad er der problematisk i den måde, tingene er på nu. Og når mennesker begynder at se det, at de her analyser, de passer ikke, så sker der forandring. Man bliver nødt til at få analysen først, og så kan man derefter få forandringen. Så det er ligesom, og det er også vores udgangspunkt på den her bog. Vi ved godt, at den her bog, den ikke, der skal ikke nogen ændring. Vi skriver mange artikler, og der skal ikke nogen ændringer. Og det ved vi også godt, at det vil der heller ikke umiddelbart gøre ved den her bog. Men det er det lange træk. Det er det langsigtede perspektiv. Det er det, vi arbejder ud fra. Og så har vi så blevet enige om, at vi vil lave en, egentlig prøve at samle alt sammen, alt det vi havde sammen, alt det vi havde skrevet på i siden 15, og så også i virkeligheden prøve at få hele det langstrakte perspektiv, hvad der er sket inden for sagen, så de grundlæggende ting på den her problematik, siden 1981. Ja. Og her er bogens opbygning. Det kan I overhovedet ikke se, vel? Nej. Så er det så heldigt, at vi lavede nogle kopier, fordi vi vidste, så var det godt, vi sagde, at vi ikke kunne se det. Så skulle vi have haft det på to slices. Det var måske også blevet lidt for meget det gode. Nu står det på en helt anden måde, men det her det er jo så bogens opbygning eller bogens indholdsfortegnelse. Det kan godt være, at der sker nogle mindre ændringer til sidst, men det er i det store hele sådan, bogen kommer til at se ud. Og det er jo klart, at vi kan jo ikke gennemgå alle de her punkter i dag. Så derfor så har vi valgt fire punkter ud, som vi vil uddybe, men vi vil lige gennemgå indholdsfortegnelsen og punkterne og de forskellige dele i bogen. Og så tror jeg, det er rettet, skal starte, Jas, med... Ja, det første store afsnit i bogen, det er det, der handler om Martinus' struktur. Så det er simpelthen, man kan sige, det helt grundlaget for bogen, det er at finde ud af, hvad har Martinus virkelig sagt, hvad har han sagt om den struktur, hvordan han tænker hans struktur, hvordan tænker Martinus ud fra sin kosmiske bevidsthed struktur. Så det er det, vi prøver at lægge frem i den del, og der er faktisk rigtig mange. Når man dykker ned i det, så er der rigtig mange udtalelser fra Martinus, så man kan faktisk få et forholdsvis fyldigt billede og i virkeligheden et godt indblik i, hvordan han sådan, dels i nogle detaljer, men også rent principielt tænker struktur. Og det vil så sige, at det er det, der egentlig er vores analysegrundlag for alle de øvrige kapitler, hvor vi så begynder at se på, jamen, hvordan har praksis så været i forhold til den her struktur? Hvor godt har det passet sammen, og hvor har der været grus i maskineriet i forhold til det? Ja, og del 2, den har jeg heller ikke læst det. Del 2, den handler om en ny verdensimpuls, og hvordan de ufærdige sider blander sig med lyset. Og selve kapitlet kommer til at hedde, hvordan sagen altid har været påvirket af de ufærdige sider. Og det er noget af det, vi vil sige mere om, så det vil jeg ikke uddybe nu. Og du vil fortælle mere om, hvad de ufærdige sider det er for noget? Ja. Ja, godt. Ja. Og så del 3, det hedder, hvordan rådet fra starten fejlfortolkede strukturen. Og der ligger nogle underpunkter under dem, og dem vil jeg ikke gennemgå her. Men det hele kapitlet handler om, det er faktisk udviklingen fra Martinus går bort fra det fysiske plan, og så frem til samarbejdsstrukturen bliver udgivet. For der kan man sige, at det er jo ligesom sagen, der skal sagen finde sin egen ben, efter Martinus er gået bort. Og der kan man se umiddelbart, at rådet umiddelbart efter Martinus er gået bort, kommer faktisk i forbindelse med Martinus' altså det her jubilæumsnummer, der kommer efter Martinus, i forbindelse med Martinus' død, der kommer sådan et stort temanummer i Kosmos, så det er ikke jubilæumsnummer, temanummer i forhold til Martinus' død, der kommer rådet faktisk med nogle meget fine udtalelser. Og det er jo Volby, der skriver det. Så han kom, og Volby er en af vores helte i den her bog, fordi han er faktisk en af dem, der har forstået det. Han kommer med nogle fine udtalelser.
men så kan vi se umiddelbart derefter, der begynder det at skride. Og så er der så nogle undervisere på Klint her, der er vågne, og som fra starten kan se, ikke kun undervisere, men blandt andet, der er en stor andel i undervisningsgruppen, der kan se det, der er også andre, der kan se det, at der er noget, der begynder at skride fuldstændig her. Og så begynder de at forsøger man at komme i forbindelse med rådet. Altså man begynder at tale, henvende sig til rådet, tale med rådet, skrive breve til rådet osv. Ikke? Og så begynder, fordi man kan ikke rigtig komme i kontakt med den. Altså den der samtale, det kommer aldrig rigtig til at finde sted, fordi rådet forholder sig passivt, og når rådet så bliver presset, så bliver rådet meget afvisende, og kommer med nogle ret barske udtalelser om, at man skal rette ind, og man skal tie stille, og der er ikke plads til den slags diskussioner her. Og så ender det rent faktisk med, at de her medarbejdere, nogle af de medarbejdere, der har været længst fremme i skolen i forhold til det her med at lave analyser og skrive brev til rådet, at de bliver bedt om en flad Klint. Og så, det sker i 89, og så i 92, der udkommer samarbejdsstrukturen, så, hvor Mathilds Institut så lægger sin egen, og rådet især jo, altså lægger sin egen fejlagtige tolkning af strukturen til grund for den måde, man leder instituttet på. Og den stil, den har man så fastlagt. Den har man så fastholdt i siden. Og det er så også det, de andre kapitler egentlig. Altså vi kan læse, at vi kan dokumentere det i forhold til det, der kommer efterfølgende i de andre kapitler. Ja. Ja. Og del 4 har vi kaldt rådets endelige gennemførelse af magtovertagelsen. Og det er i virkeligheden perioden fra cirka 1992 og så frem til i dag. Det er jo klart, at den tidligere periode også har haft en indflydelse på det, og det er sådan en lidt kunstig opdeling, men sådan grundlæggende så handler det om perioden fra 1992 og til i dag. Og det første punkt, det hedder, eller punkt, kapitel 13 hedder magtgrundlaget, og det er også et af de punkter, vi vil uddybe, så det vil jeg ikke sige noget om. Så er der selvfølgelig et kapitel 14 om hovedopgaven, udgivelsen af Martinus' værk, det er faktisk bogens længste kapitel. Det handler selvfølgelig om, de ting, I sikkert har hørt om, altså det handler jo blandt andet om retskrivning, det handler om, at man har omskrevet sætninger og byttet originale ord ud i værket med ens egne ord, og til syvende og sidst så har man jo sat en anden forfatter ind i værket, fordi noget Per Torell har skrevet, er nu i Martinus' værk. Så har vi kapitel 15, det er Instituttets formidling af Martinus' værk som det tredje testamente, men i virkeligheden så handler det jo om Instituttets manglende formidling af værket som det tredje testamente. Og så er der lovene og formålsparagrafen. Det er jo et af de punkter, hvor Ingrid Holk har været meget aktiv. Og Jess og jeg, vi arbejder videre på et skema, som Christa Malmstrøm og Jess havde lavet. Vi blev bare ved med at finde flere ændringer. Der er simpelthen så mange ændringer i de love. Og til sidst så begyndte jeg at sidde og kigge i lovene for at se, fordi 82-lovene er jo færdigformuleret med Martinus, så det er hans formuleringer, der er i 82-lovene. Så til sidst så begyndte jeg at sidde og kigge, og der overhovedet var nogle af disse sætninger tilbage fra Martinus' færdigformulering af lovene, og det var der så, men altså, lovene er virkelig blevet ændret meget. Så er der ændringer og omgåelser af reglerne for rådets sammensætning og organisation. Martinus han havde lavet et genialt fuldautomatisk system, så man ikke hele tiden skulle diskutere, hvem der skulle rykke hen på hvilken plads. Men det har man også oplyst. Altså det er jo for eksempel, at nu er der kommet en ny formand for rådet, det er blevet Kenny Ibsen, men det skulle det ikke have været. Det skulle have været Jens Christian Hermans, fordi han er den, der har siddet i længst tid. Så skulle han være rykket automatisk op som formand, og så skulle han være gået ud efter det. Og Matteo styrer jo alt det her for, at vi ikke skulle begynde at diskutere hele tiden, hvem der skulle det ene og hvem der skulle det andet. Og noget andet, det er jo, at rådet i 2001 gav sig selv mere magt ved at øge deres ret til stemmeret i rådet fra 5 til 7 år. Og i forbindelse med, at man igen gik tilbage til etfondssystemet i 14, så prøvede rådet jo at give sig selv op til 13 år med stemmeret i rådet. Og så er der organisering, ingen overordnet og underordnet, alle er lige, og rotation på alle pladser. Det er jo sådan Martinus grundlæggende tanke, at vi er alle sammen lige. Der er ikke nogen, der er overordnet. Det er forsynet, der er den virkelige overordnet. Det er rigtigt, vi sidder på nogle pladser, hvor vi, eller nogle poster, hvor vi måske har større bestemmelsesret, men grundlæggende er vi alle sammen lige, og der er ikke nogen,
overordnet eller underordnet. Og der skal være rotation på alle pladser, det vender jeg også lidt tilbage til. Ja, del 5 handler om retssagen og hvad der fulgte. Der er selvfølgelig et kapitel om, hvad der skete under retssagen. Så er der et kapitel, der hedder Pandoras æske, og det er fordi, at vi kan se, det er, at da rådet udløste retssagen, så væltede det ind med åbne breve fra alle mulige mennesker, dels til rådet, og dels så var der også et særnummer af Det Nye Verdensimpuls med alle de her breve, fordi folk kunne simpelthen ikke forstå, at der skulle være en retssag i Martinus sag. Og det man så også kan se, det er faktisk i årene efter 15, 16, 17, 18, der er der en masse mennesker, der begynder at undersøge, hvad det egentlig er, der er sket på Martinus Institut. Fordi når de har udløst den her retssag, så bliver folk interesseret i, hvad der så ellers er sket. Så mange af de her ting, de bliver faktisk sat i gang for uden for Martinus Institut, eller undersøgelsen af det, efter retssagens udløsning. Ja. Og økonomien, det er lidt det samme som i forhold til struktur. Der starter vi egentlig med at kigge på, hvad Martinus har sagt om økonomi, og hvordan han har tænkt økonomi. Altså, fordi Martinus tænker økonomi meget anderledes, end han tænker økonomi i det her samfund. Fordi Martinus tænker økonomi i moralske termer, ikke? Og tænker meget på, at altså for Martinus er det jo, altså, og det er meget sådan interessen blandt de interesserede, det er meget den, der skal være drivende for hele det økonomiske. Og der kan man jo så se, at det er den ene ting, vi gennemgår i det der kapitel, ikke? Og det andet, det er at se på, hvordan vi egentlig kan se, hvad vi kan læse ud af Institutets økonomi ud fra de regnskaber, der er tilgængelige. Vi prøver ligesom at se på det, hvordan ser det ud rent regnskabsmæssigt. Det er ikke fordi, vi har fundet nogen, der for os at se ser alarmerende ud der. Men det vi kan se, det er, at det er mere hele tankegangen omkring økonomi, hvor vi ser, at instituttet er gået i en mere forretningsrettet retning, end Martinus lægger op til. Ikke? Så det er som området gerne vil ligesom frigøre sig lidt fra sagen og blive en økonomisk selvstændig enhed og ligesom blive som en almindelig virksomhed. Og det er altså ikke sådan, Martinus har tænkt. Så det er det, der er, hvad skal man sige, hovedsigtet med det kapitel, at vise det. Ja, del 7 handler om Moskvad, og Moskvad er jo Martinus' barndomshjem. Og jeg mener, det var i 1954, at Sam Sinersen, han købte Moskvad, og så ville han forære den til Martinus. Men Martinus ønskede ikke at modtage det, fordi han ville ikke have, at det skulle belaste Martinus' institut. Så derfor så oprettede Sam Sinersens fond, som skulle varetage Moskvad. Og det er en meget lang historie, men sådan endte det ikke med at gå, så nu er Moskvad en del af Martinus Institut. Ja, så kommer det første lille oplæg. Det er en ny verdensimpuls, og hvordan de ufærdige sider blander sig med lyset. Når der kommer en ny verdensimpuls, så ligger den jo milevidt over bevidsthedsniveauet hernede på jordkloden. Og det gør den jo, fordi den skal jo række 3.000 år frem og være med til at skabe det rigtige menneskerige og det tidspunkt, hvor vi får kosmisk bevidsthed. Hvis det var sådan, at vi helt eller delvis kunne praktisere en ny verdensimpuls, så ville den jo ikke være til den store gavn. Så derfor så er det ikke underligt, at den i starten ligger alt for højt for vores bevidsthedsniveau. Og det er også derfor, vi har set, altså hvis vi ser den jordiske kultur, der har dannet sig omkring de tre testamenter, så er noget af det, som kristendommen har gjort, det har været ganske forfærdeligt. Vi kan jo nævne de kristne korstog, hvor man drog til Jerusalem og førte krig mod muslimerne fra Europa og Jerusalem, eller inkvisitionen i 1600-tallet. Hvor man jo i sidste instans brændte folk på bålet, fordi de ikke var enige med den katolske kirke. Og det er jo simpelthen fordi, at de kristne idealer, det er ikke noget, vi kan praktisere, de ligger simpelthen alt for højt, så vi kommer til at praktisere vores vanebevidsthed, der stammer fra en helt anden udviklingsperiode. Og det er egentlig naturligt nok, kan man sige. Selvom det egentlig virker mærkeligt. Men for at blive mere konkret,
så kan vi se lidt på de ufærdige sider blandt Jesus' disciple. Og jeg tænker, I næsten har gættet, at det drejer sig om den stakkels gilliste. Næsten. Næsten. Jo. Jeg har desværre ikke nogen papir med det. Men jeg læser det op. Det drejer sig om denne her stakkels Judas. Han er jo i den almindelige opfattelse nærmest blevet en arketype på en forræder. Og Judas, han var jo en af de 12 disciple, og han var selvfølgelig udvalgt af Jesus og Gud. Og der kan man bare, der kan man allerede se, at det er jo ikke nogen garanti, at man er udvalgt af Jesus og Gud, at man kommer til at gøre det gode i sidste instans. Og det er jo en af pointerne her. Men Martinus, han forklarer ganske indgående, hvad situationen var. Men da Jesus personligt valgte omgangsfæller og venner ikke kan tænkes at være banditter, kommer det her til syne, at Judas må have haft et af ham selv opfattet ædelt motiv til sin ulykkelige gerning. Og Judas troede jo, at Jesus var fysisk urørlig, og alle, der ville lægge en hånd på Jesus, ville blive slået af lammelse. Og dermed ville alle se verdensgenlysernes storhed ved hjælp af Judas handling. Så Judas satte sig selv i en position, hvor han spillede en rolle her, ikke? Så i virkeligheden så modtog han ikke disse Judas-penge for at tjene penge eller for at angive Jesus. Det var fordi, at han ville vise Jesus storhed. Og det var selvfølgelig de ufærdige sider, der var på spil. Og Martinus han siger det på denne måde. Denne mening var altså i virkeligheden kun en kamufleret retfærdiggørelse af tilfredsstillelsen af de egoistiske eller selviske begær, han endnu havde i sin bevidsthed, og som altså afskar ham fra helt at kunne følge mesteren, ja, overdøvede helt dennes ord. Og hvis vi ser på den sidste del af sætningen, at overdøvede helt dennes ord, altså Jesus' ord, så viser det noget om, hvor kraftige de ufærdige sider er. Når man først er i sine ufærdige siders vold, så ser man kun de ufærdige sider. Man ser kun ens egne egoistiske begær, og man kan slet ikke på nogen måde forholde sig videnskabeligt til tingene. Og det er jo derfor, at når folk er i de ufærdige siders vold, så kan de overrule en verdensgenløse. Også mens Martinus levede, var der rigtig mange eksempler på ufærdige sider. Og jeg har nogle citater her. Det er jo klart, da N1 begyndte at rakke mig til 20 år, mindst 20 år, før jeg holdt mine største foredrag, at jeg var senil, han ville have skubbet mig ud. Det kunne ikke gå hurtigt nok. Han troede jo, han skulle være min efterfølger. Man er ikke i tvivl om, de her lige ufærdige sider. Det giver jo ikke nogen mening. Det giver jo ikke nogen mening, at et jordmenneske skal overtage ledelsen af Martinus Institut, fordi vi jordmennesker har jo slet ikke den bevidsthed, Martinus havde. Så det eneste, der vil hjælpe, det var denne her persons ufærdige sider, og alle vi andre ville være dårligere stillet, hvis han havde overtaget ledelsen af Martinus Institut. Så siger han, det er kun dem, der er egoistiske. Ja, vi har også set NN2 og NN1. Men i begyndelsen var de jo meget fine. Men der er det jo så. De har været her for længe. Hvis de skulle gå ud efter 4 år, så. Det Martinus jo egentlig forklarer her, det er, og det er jo det, der er grunden til, at han vil have, at der skal være rotation på alle pladser. Fordi når folk de kommer ind i sagen, så vil de jo selvfølgelig gerne gøre det gode. Og det vil de jo så også kunne i nogle udstrækning, men efterhånden så begynder deres ufærdige sider at presse sig på. Og det er jo det, de her eksempler viser, hvordan de ufærdige sider de tager over. Så derfor så vil det være godt, hvis folk de gik ud efter 4 år og roterede på deres plads. Det er ejendommeligt med den forandring. NN1 bliver også helt forandret. Så længe de er unge, hvis så når sagen bliver større, så bliver de ikke dyrket. Og det er jo de motiver, der ligger bag de ufærdige sider, det er jo at have magt og blive dyrket og fætteret og alt det her. Men altså, hvis man ser på det her samlet, så er det ligesom om, at der sker jo, for de her mennesker, der sker jo en anden form for mental kortslutning, hvor de slet ikke kan se virkeligheden mere. De kan kun se deres egne ufærdige sider. Ligesom om de får en anden form for tunnelsyn, hvor de ikke kan se og forholde sig til
virkeligheden. Og det er der også rigtig mange eksempler på nu om dagen, synes jeg. Altså, vi har jo formålsparagrafen, der står i 82-loven, at man aldrig må ændre på formålsparagrafen. Der står ved rådsmøderne, at Martinus ønsker ikke, at man rører ved formålsparagrafen, det ønsker forsynet heller ikke. Så al dokumentation viser, at man ikke må røre ved formålsparagrafen. Og der er ikke nogen dokumentation, der viser, at man gerne må røre på formålsparagrafen, alligevel så ændrer man det. Og der er jo ikke noget, videnskabeligt resonemang bag det. Så det kan jo kun være fordi, at man vil have sin egen vilje gennemført. Ja. Så har jeg også taget det her med. Det må virkelig også være en højere magt, der bestemmer bestyrelsen. Den højere magt, den mener jeg. Jeg mener, den der bliver bestyrelsesmedlemmer i sagen, de bliver valgt af guddommen. Det lyder måske tosset, men det gør de. Der er jo ikke nogen kristusvæsner hernede, så der er ikke nogen, der vil kunne gøre det perfekt. Så derfor har guddommen jo kun jordmennesker at vælge mellem, der både kommer med deres færdige og ufærdige sider. Så derfor er det ikke nødvendigvis sådan, at fordi man er udvalgt af guddommen, så kommer man i sidste instans til at gøre det rigtigt. Fordi hvis ens ufærdige sider presser sig på, så kommer man til at gøre noget. Og så er der konkluderende. Når en verdensimpuls introduceres, ligger den højt i forhold til jordmenneskernes bevidsthed. Det er jo sådan, at en ny verdensimpuls vil altid blive en form for teoretisk viden i starten eller A-viden. Og så efterhånden, så vil man begynde at prøve på at praktisere den, så bliver det en form for B-viden. Og så til sidst, sandsynligvis først om ca. 3.000 år, så bliver det en C-viden eller en automatisk viden, hvor vi så kan praktisere denne nye verdensimpuls. Så det er jo ikke noget, vi kan nu. Og det er også derfor, at den jordiske kultur omkring de tre testamenter, de afspejler i vid udstrækning jordmenneskernes ufærdige side. Og det er således en sten, som vi jordmennesker ikke kan løfte. Det er jo klart, at noget vi ikke er udviklet til, det kan vi jo heller ikke praktisere, så derfor så er alle jo i virkeligheden undskyld på forhånd, og alle er tilgivet på forhånd. Man kan ikke gøre for, at man ikke har udviklingsniveauet til det, men man kan erkende sit eget udviklingsniveau. Og jeg tror, det er der problemet er, ikke? At man erkender, hvor man står i udviklingen. Alt det her, det vidste Martinus selvfølgelig, og for første gang i kristendommens historie, blev der lagt et værd ind mod de ufærdige sider i form af strukturen. Og det var jo blandt andet de her regler om, at rådet kun var siddet med 5 år med stemmeret i rådet, og at der skulle være rotation på alle pladser. Og det er også klart, at når Martinus ikke er her mere, som et boldværk mod de ufærdige sider, så får de ufærdige sider friere spil. Altså dengang Martinus ledede, var der jo ikke nogen, der kunne ind og overtage magten, eller kunne gå ind og ændre i værket, eller kunne lave om på lovene. Men det kan man så i dag, fordi nu er Martinus her ikke mere. Og når sagen skal blive til andet end en teori med fine idealer og pæne ord, så må jordmennesker i fællesskab hjælpe hinanden med at holde de ufærdige sider uden for indflydelse. Sådan som det er nu, så er det jo nærmest sådan, som hvis der bliver sagt et eller andet, så er der hele tiden et forsvar for de ufærdige sider. Ikke? Vi må nå hen et sted, hvor vi sammen prøver at finde ud af, hvad der er de ufærdige sider, og hvad der er det rigtige at gøre. Ja? Kan du komme med en masse eksempler på, hvad ufærdige sider kan være? Jamen, altså, det var jo for eksempel den person, der ønskede at tage magten fra Martinus. Han ønskede jo, at han selv skulle være leder af Martinus Institut i stedet for Martinus. Det tænker jeg, det er en ufærdig side. Altså, der var også en anden person, der havde været mange år på Martinus Institut. Og så ville han ikke holde foredrag mere. Han aflyste sin foredrag. Og til sidst så sagde han til Martinus, at han mente, at han var blevet ødelagt inden for sagen. Altså det var han jo selvfølgelig ikke. Han havde fået kæmpe hjælp af Martinus og havde været sammen med Martinus dag ud og dag ind i lange perioder.
Men, lige, men fordi han følte sig umiddelbart ikke dyrket nok, så endte han med at selv synes, at han var blevet udlagt inden for sagen. Men jeg tænker, at det, altså hvis man går ind for eksempel og ændrer på sætningerne i Martinus' værk, altså det ville Martinus jo ikke have, han ønskede kun, at der skulle være åbenlyse trykfejl og stavefejl, der blev ændret. Så hvis du går ind og ændrer på sætningerne i Martinus' værk, så tænker jeg også, at det er ufærdigt siden. Altså du gør jo noget, som du ikke i og for sig har lov til, ifølge Martinus. Men vi er jo alle sammen ufærdigt siden. Altså, vi kan jo sandsynligvis hver dag finde et sted, hvor vi har ageret ufærdigt, ikke? Eller tænkt ufærdigt, eller... Hør. Eller er blevet irriteret nede i køen nede i Netto, fordi det ikke er gået hurtigt nok, og altså... Vi er jo alle sammen ufærdige sider. Og det er jo sådan, det er. Det er der jo ikke... Det er bare sådan, det er. Men det, som der er vores opgave, det er at håndtere det her på en måde, der er fornuftig, og inden for sagen er det jo... til at være og følge det, Martinus har bedt om, og så sætte sig selv i baggrunden. Jeg troede, da du snakkede om ufærdige sider, at det var noget, han havde skrevet, der ikke var blevet skrevet færdigt. Nå, ufærdigt. Ja, altså det var jeg spændt på, hvad det var for noget, han ikke havde skrevet færdigt. det er jo den intellektualiserede kristendom, den har han ikke skrevet færdigt. Den er tryg, som om den er færdig, men den er ikke færdig. Nej, okay. Ja. Jeg synes egentlig også, at altså, det er interessant det der med, at jamen, vi har det største foran, og altså, det kan man jo have inden for alt, at vi siger, jamen, altså, vi aspirerer til at nå det her mål. Vi er kun mennesker. Og vi er hernede for at lære alt sammen, men det er altid godt at have et højt mål. Uanset om det er moralsk eller religiøst eller det ene eller det andet. Altid godt at have det høje mål at stille efter, så vi har noget at arbejde hen imod. At vi så ikke i hverdagen og hver dag kan leve op til det, det er så en ting. Og tilgive os selv og hinanden for alle de gange, at vores ufærdige sider og skyggesider spænder ben for os selv. Mm. Men det er virkelig godt det der med at have nogle høje idealer, nogle mål at leve op til. Ja. Ja. Så vil jeg tale lidt om strukturen, altså som struktur. Og det er, ligesom for at give lidt, vi cirkler lidt rundt om det her, ikke? Men det er lidt for at give baggrunden for, hvordan Martinus har tænkt strukturen, og hvordan den sådan er placeret inden for hele hans sag. Og det er det første, man må gøre sig klart, det er, at det tredje testamente, det er jo det teoretiske fundament for den nye verdenskultur. Og selve den tanke kan jo være svær for os at helt kapere, men det er jo faktisk det, Martinus ønsker. Det er, at det tredje, eller det er jo det, han viser os gennem sin analyse af det tredje testamente, det bliver simpelthen, det bliver, altså de analyser, der ligger der, det bliver sådan set jordens redning, ikke? For det er den måde, man kan bygge en ny livskraft i næstekærlig kultur op, det er ved at følge de analyser, der ligger i det tredje testamente. Og det er jo netop næstekærligheden. At de kosmiske analyser om verdensaltets opbygning og næstekærlighed, det er det, der vil danne grundlaget for den nye kultur, der kommer. Men det tredje testamente er jo, at det er netop det teoretiske fundament. Så det vil så sige, at hvad sker der så, når man har teorien? Hvordan kommer man så, som du siger, hvordan kommer man så fra teori til praksis? Ja, det er jo den store kunst, fordi teorien kan jo være vanskelig nok i sig selv, men praksis, det er jo det svære. Og der er det så, strukturen kommer ind og giver til teorien og viser, hvordan de kosmiske analyser de kan omsættes til praksis. Det er egentlig det, der er strukturens formål, det er at lave den kobling fra teori til praksis. Og jeg ved ikke, de fleste er sikkert, altså når man læser det tredje testamente, så tror jeg, de fleste har haft den oplevelse, at på et eller andet tidspunkt, så går læsningen i stå, med mindre man forsøger at omsætte det til praksis. Så det er også sådan, at ens erkendelsesvej, den er også afhængig af, at man begynder at praktisere tingene. Så kan man så sige, at strukturen, når man tænker strukturen, så er det jo meget et spørgsmål om, altså den er meget designet til stedet her, altså Martinus Institut,
Og til nu selv at klinde, hvordan indretter man det, så det passer med strukturen. Så mange af de anvisninger, der er i strukturen, de er ligesom skræddersyet til den, man kan sige, den case. Men det giver også god mening, fordi Martinus netop ser det her sted som et sted, hvor hele verden på et tidspunkt vil se hen. Altså hold op, de indretter det faktisk på en fantastisk måde. Det er utroligt, som det går her. Det går rigtig godt på. Der vil være mange tegn, der ligesom får verden til at spære øjnene op. Og så vil de jo blive interesseret i, hvad er der er baggrunden for det her. Og det er jo så teorien, der er omsat til praksis. Så derfor så gælder det om at blive eksempel. Det ligger jo i virkeligheden også i kristendommen, ikke? At meget den kristne lærer har også gået på, at det vigtigste af alt det eksempelsmagt. Det er den måde, man omvender på. Ikke? Det er ikke fordi, man skal, jeg ved ikke, om man kan sige, at man skal omvende, men man skal overbevise gennem eksempelsmagt om, at det her det er måden at gøre det på. Og det er faktisk noget, der går rigtig meget igennem også alt det, Martinus skriver og alt det, han siger. Så det, jeg har taget med her, det er et citat fra et foredrag, hvor han siger, netop den her forhold, den teori og praksis, hvor han siger, der er mange mennesker, som nu er lærlinge eller elever inden for den kosmiske uddannelse. Men de må ikke tro, at den uddannelse blot består i at lære kosmiske analyser at kende og at interessere sig for dem. Det, at de studerer åndsvidenskab, kan sammenlignes med, at lærlinge, som et led i deres uddannelse, går på teknisk skole. Og der kan eleven eller lærlingen jo lære mange umådeligt nyttige ting. Men man lærer jo alt dette for at kunne bruge det i det praktiske liv, ellers har det ikke nogen betydning. Det samme gælder for åndsvidenskabens vedkommende. Den må bruges i det praktiske liv i hverdagen for at have betydning. Så man kan sige, at strukturen er en Martinus' hjælp til instituttet for at hjælpe det på sporet, for at hjælpe det ind på den bane, hvor det begynder at arbejde, indstille sig på den bølgelængde, som er strukturens bølgelængde, og begynde at arbejde efter den. Og det har jeg så også skrevet på den her måde, strukturen er handlingsanvisende, den viser, hvordan Martinus Institut skal indrette sin virksomhed for at være i kontakt med kosmiske energier. Så, det er ligesom modellen, ikke? Sådan helt kort, formelagtigt sat op. Vi har øverst de kosmiske analyser, så har vi strukturen, og så har vi Martinus Instituts opbygning og indretning og funktion. Så hvis strukturen er opfattet rigtigt, så strukturen bliver beskrevet rigtigt, og man rent faktisk forsøger, alt er ikke perfekt i starten, men på et eller andet tidspunkt må man jo gå i gang og forsøge, og jo bedre man så bliver til at opbygge virksomheden i overensstemmelse med hele organisationen, i overensstemmelse med strukturen, jo bedre lykkes, og jo mere kommer man til at lyse, jo mere kommer man til at sende det her lys ud i verden. Og så har jeg, lige for at konkretisere, så er nogle eksempler på noget af det, der står i strukturen, altså nogle af strukturens bestemmelser. Og nogle af dem har vi været inde på, men altså den overordnede bestemmelse, det er jo, at det er kosmiske analyser, der bestemmer. Og så er der det omkring værket, at værket skal udgives, som det er, kun åbenlyse fejl må rettes. Der er det ikke økonomi og fortjeneste, men moral, der er grundlaget af tingene. Det vil sige, bøger, foredrag og kurser, de skal være så billige og let tilgængelige som muligt. Alle er lige, der er ikke nogen ordnet, der er ikke nogen underordnede. Nogen har et særligt ansvar, men der er ingen, der står over eller mere end andre. Martinus, det kommer Jens også ind på, Martinus var meget, talte meget for sådan en forholdsvis pladstruktur. Der var ikke nogen, der skulle være mere hævet over andre. Instituttet skal involvere sig i retssager, det taler Martinus også rigtig meget. Man kan simpelthen ikke finde nogen steder, hvor Martinus anbefaler retssager. Alle steder, hvor skrifterne med retssager kommer op, der fraråder han det. Og han siger, at sagen er beskyttet af en højere styrelse, og beskyttelsen ligger i, at tingene bliver gjort rigtigt. Og det vil sige efter strukturen. Det er der beskyttelsen ligger, ikke sammen med hele forsynets medvind, og så kommer tingene til at gå. Og hvis man synes, der er nogle problemer, så må man overlade til forsynet, så tager forsynet sig af det på en eller anden måde, som man bagefter kan synes nærmest var mirakuløs. Man skal virkelig have tillid til forskningen. Det ligger sindssygt meget. Altså det er rigtig meget i det, Martinus. Altså alle rådsreferater, det hele, også i hans forfatterskab selvfølgelig, men det er noget af det, man skal, vi ikke har med vores ufærdige side, men som vi skal lære langt højere grad, end vi gør i dag. Sagen er fri som solen. Instituttet skal ikke være en verdensorganisation. Der skal ikke være nogen magtkoncentration, og der skal ikke være kontrol. Så den her frihed og åbenhed er vigtig. Og så strukturen er her.
Og det er pointen, ikke? Strukturen er her, fordi vi har ufærdige sider. Hvis vi ikke havde ufærdige sider, havde vi ikke behov for struktur. Og det udtaler Martinus der også om til et rådsmøde, hvor han siger, men vores sag skal jo nå frem til, det er jo i forbindelse med de her strukturdrøftelser, som Martinus siger det, men vores sag skal jo nå frem til, men det kan vi jo slet ikke forløbe, men den skal nå frem til, at der behøver hverken at være lov eller noget. Menneskene skal udvikle sig til at blive færdige mennesker. I det færdige menneskerige er der jo ikke nogen love. Der er jo ingen, der finder på at lave noget galt. De var alle sammen fuldkomne. Men det var jo længe. Det kan vi jo ikke bygge på i dag. Vi må have nogle idéer, nogle principper. Og de her idéer og principper, det er det, der er fastlagt i strukturen. Så lige til sidst, bare lige en lille oplysning omkring strukturen, altså hvor vi ved noget om strukturen. Altså hvad er det for et kildegrundlag, der ligger til grund for strukturen? Fordi det er lidt interessant at begynde at se på sagens historie i hvert fald. Fordi det var sådan, at frem til i starten, ikke, der kom der nogle enkelte artikler i Kosmos, primært med, der var skrevet af rådet eller rådsmedlemmer, hvor der blev løftet sløret, og hvor der blev lavet referencer til strukturen og hvad den handlede om, og nogle citater og noget for de her rådsreferater. Og så kom der samarbejdsstrukturen i 92, den første udgave, og så den anden udgave i 93. Nej, 2003. 92 og 2003. Og der er der også citater. Men strukturen er aldrig blevet publiceret i sin helhed, heller ikke i dag. Okay. Fordi den her samarbejdsstruktur, der foregiver rådet, at det er at den repræsenterer hele strukturen, men det gør den ikke, når man ser på det. Fordi det var sådan, at i forbindelse med retssagen, der kom de her rådsmødereparater ud. Altså de møder, hvor Martinus rent faktisk havde formuleret strukturen. Det havde han til rådsmøder i den her periode fra 1974 til 1981. Der havde han i forbindelse med de her rådsmøder, der havde Martinus drøftet strukturen med rådet, og Martinus havde sagt, hvilke retningslinjer der skulle være gældende. Og det har man aldrig offentliggjort, men det blev lækket i forbindelse med retssagen. Så der er det begyndt at cirkulere uofficielt på nettet, de her rådsmøder. Mm-hmm. Så det er jo meget vores kildegrund af, fordi vi skriver om strukturen, at vi har de kilder til rådighed, ellers skulle vi ikke have skrevet den bog med et kort. At vi har de kilder til rådighed, så vi kan se, hvad Martinus rent faktisk har sagt, og holdt op imod, hvad rådet har skrevet og givet. Ja. Så vil jeg sige noget om magtgrundlaget, hvem bestemmer på Martinus Institut. Og først så vil vi se på nogle citater fra strukturen, fra rådsmødereferaterne. Hvad siger Martinus om det? Vi skal jo lave strukturen, vi skal jo lave det, de andre bestyrelser skal rette sig efter. Så det er jo ret tydeligt, at det er strukturen, der bestemmer, fordi de kommende råd, på det her tidspunkt brugte han jo stadigvæk betegnelsen bestyrelse. Det lavede han jo først om senere, så i mange af de citater, der siger han bestyrelsen, men altså det er rådet. Så rådet skal rette sig efter strukturen. Den struktur, Martinus så er lavet med de første rådsmedlemmer. Så siger han... jeg kan ikke selv se det her. Hvad sker der? Den kommer... Der! For jeg mener, bestyrelsen har en bestemmende magt, og den skal lave det, og den skal lave det. Men dem, der får opgave med bestyrelsen hos os, de kan ikke lave strukturen. Det er klart, at rådet i det daglige har den besluttende myndighed i sagen. Der må jo være en besluttende myndighed i sagen. Men de må ikke lave strukturen om, fordi det er strukturen, der er det helt centrale for Martinus Institut. Så siger han, ja, men når man nu tænker sig, at det er ikke bestyrelsen, det er livets bog, det er Martinus analyser, der bestemmer. Det er ikke bestyrelsen. Vi søger bare at gøre det, som står i analyserne. Det var også det, Jes citerede. Og der er jo det der vidunderlige citat, at strukturen er identisk med analyserne, der er lige med kærlighed. Det vil sige, at man er nødt til at følge strukturen, fordi strukturen er identisk med analyserne, der er kærligheden. Hvis man ikke følger strukturen, så skaber man noget andet end af kærligheden, og noget andet end af kærligheden kan kun være en variant af mørke.
Altså, det skal rigtigt pointeres, at det ikke er jeres vilje, at I er med i det samme. Det er en højere vilje, der vil sådan. I er kun vogtere af, at det bliver sådan, eller I er med til, at det skal være sådan. Så den højere vilje, det kan jo næsten kun være forsynet. Og det er forsynets vilje, der gælder i denne her sag. Hvad betyder forsynet? Gud! Hvor er det, man er faktisk en vogter. Man er faktisk en vogter af kærlighed. Man er en vogter af strukturen. Og her kan kære Martinus jo strukturen og kærligheden sammen ret tydeligt. Ja, for den er lavet, og medarbejderstaben skal vide, at det ikke er jer, der, ja, I er med i det, I accepterer det, men det er ikke jer, der har bestemt, at det skal være sådan. Det er en bestemmelse, der faktisk er evig. Og for mange mennesker vil det være noget at sige, at strukturen er evig, fordi hvis man spørger rundt omkring, så vil folk sige, at det er noget, der kom frem på de der rådsmøder mellem 74 og 81, og Martinus han nåede ikke selv at skrive strukturen, så derfor er det op til rådet at skrive strukturen, og så kan den da ikke være evig, fordi Martinus fik slet ikke skrevet den. Men strukturen er jo lige med analyserne og kærligheden, og både analyserne og kærligheden er evige, derfor er strukturen også evig, uanset om den er beskrevet eller ikke beskrevet. Hvis Martinus ikke havde skrevet det tredje testamente hernede, er det heller ikke sådan, at de åndelige love ikke ville gælde. Så det er på samme måde med strukturen. Strukturen er evig. Og så må man regne med, at det er forsyn, der er den virkelige orden. I er kulturens repræsentant. Og så er altså det sidste med her, vi skal lave denne struktur, det er jo skelettet og så at sige hjertet og hjernen i det hele. Og hjertet og hjernen er jo de væsentligste organer i vores organisme. På samme måde er strukturen det væsentligste organ på Martinus Institut. Så skulle man sige, når vi ser det her, så tænker jeg, at det her det er så åbenlyst. Men så går man, så hvis man tager en af de her udgaver af samarbejdsstrukturen, og så slår man op på rådet, og så vil man opdage, at der disse citater, de er simpelthen taget ud. De findes ikke. Der står ikke noget som helst om, at det er strukturen og analysen, der bestemmer, og at forsøget er det virkelige ord. Så det her, det er i virkeligheden, det her, det er jo en forfalskning omkring, hvem der bestemmer på Martinus Institut. Man har simpelthen valgt ikke at tage alle de citater med. Ja. Men i forbindelse med retssagen, så skrev rådet jo nogle citater. Og der kan man se lidt om, hvordan rådet tænker det her. Det betyder altså, at rådet ud fra sin egen forståelse kan og skal træffe beslutninger omkring værket og MI's administration. Der er altså ikke noget i de citater fra Martinus, der siger, at det er rådets egen forståelse, der skal til grund for beslutningen. Tværtimod. Så rådet fremhæver deres egen vilje. Så siger de, at den individuelle frihed til at træffe beslutninger og udvikle sig via livets læreprocesser var altså en væsentlig pointe hos Martinus. Også inden for hans egen sag og dennes ledelse. Så igen fremhæver rådet dem selv og den individuelle frihed til at træffe beslutninger. Så siger rådet, Martinus ønskede kun, at hans analyser skulle inspirere til, at vi bruger vores egen erfaring og moral til at agere harmonisk og hensigtsmæssigt. For Martinus, der er det analysen, der bestemmer. Rådet mener kun, at de skal lade sig inspirere af analyser. Og så siger rådet, Martinus udtalelse af båndoptagelserne er inde med modstridende, og de skal ofte ses i en bestemt kontekst. Når man siger noget sådan, så er det selvfølgelig fordi, at man vil noget andet, end hvad Martinus vil. Altså, vi havde også den medarbejder under Martinus, der mente, at Martinus var senil, ikke? Så man er nødt til at sige et eller andet dårligt om Martinus bevidsthed, når man selv vil gøre noget helt andet. Og det her, det bliver et mega problem for os på længere sigt, ikke? Fordi vi skal jo ud og fortælle omverdenen, at Martinus' analyser er videnskaben om verdensaltet, altså verdensaltet fremstillet i logisk og sammenhængende tankerækker, og så kan han jo ikke samtidig være modstridende. Uh.
Martinus han siger mange sjove ting om hans egen magt, det er det så et af dem, jeg har taget med. Han siger, hver gang jeg tager en beslutning, der virkelig gælder, så retter jeg også tanken til Gud. Jeg gør aldrig noget af mig selv alene. Jeg har en kolossal evne til at føle den guddommelige medvind. Jeg føler en vældig medvind, når der er noget, jeg skal. Er der noget, jeg ikke skal, så føler jeg modvind. Så kan jeg mærke, at det rykker i mig. Nej, jeg er også under den højeste kontrol, selvom jeg måske ikke behøver at være det. Det er lidt pudsigt, det der med den højeste kontrol, fordi Martinus har jo den samme bevidsthed som de andre åndelige væsener bagværende, som man skulle tro, at han kunne træffe beslutninger lige. Men sådan er det altså ikke, og i øvrigt havde han i starten brug for hjælp til at lade være med at gøre nogle ting, f.eks. læse den bog, han mediterede i, og så videre. Det Martinus siger her, det er jo sætningen fra Fader, hvor ske din vilje, eller det Jesus siger, ske ikke min vilje, men din. Så han lægger sig ydmygt bag ved guddommen. Og hvis vi vender tilbage til det Martinus Institut siger, så er det jo ikke lige just det, de gør. Altså det, de fremhæver, det er jo deres vilje. Så vi er ikke et øjeblik i tvivl om, at det her, det afspejler bevidstheden i dyreriget hos overgangsmennesker, og det her, det afspejler den kosmiske bevidste, der søger at gøre Guds vilje. Og derfor så er det også fuldstændig logisk, når Martinus siger nej, for jeg kommer ikke med noget, uden vi godt kan snakke om det. Men når jeg endelig har bestemt, så er det for forsynet bestemt. Så de beslutninger, der er taget i sagen, de er taget af forsynet. Alle væsentlige beslutninger i sagen er taget af forsynet. Det kan man jo ikke bare lave om på. Og det har vi forsøgt at illustrere på den her måde, det der er sket. Altså, nu mangler jeg min pegepind, yes. Tak. Det, der er sket, det er, at der er sket en magtovertagelse ved rådet, de fremhæver deres egen vilje. Og det giver selvfølgelig en magtudøvelse. Og det betyder jo så, at rådet er gået ind og ændret på alle disse her ting inden for salen. Og det føler at de på en eller anden måde har ret til. Ikke? Altså hovedudgivelsen af værket, den måde værket er udgivet, er ikke i overensstemmelse med Martinus' ønsker. Formidlingen af værket som det tredje testamente, det har man jo prøvet på kraftigt at nedtone, hvad Martinus slet ikke selv gjorde. Han tværtimod, så prøvede han jo på virkelig at fortælle, hvad hans værk var. Og så er formålsparagraferne og lovene nærmest blevet ændret til den ukendelige ledelse. Og ligeledes så er organiseringen også ændret. Så det, at man har sat sin egen vilje i spidsen for det her, det har betydet, at der er blevet ændret på stort set det hele inden for Martinus selv, på Martinus Institut. Nu er det dig, Jens. Ja. Så jeg skal fortælle jer lidt om vinterskolen. Og vinterskolen ligger, altså vinterskolen er bare et forsøg på at oprette en helårsskole, som man lavede i midten af 80'erne, sidste halvdel af 80'erne. Så det er beskrevet i det, hvad er det for et afsnit? Det er beskrevet i det afsnit, der hedder del 3. Det er virkeligheden beskrevet under det punkt, der hedder Rolf Elvings forsøg på at indføre strukturen. Og når det er under det punkt, så er det fordi, at det var Rolf Elving, der kom til at stå som uddannelsesleder i starten på vinterskolen. Og når vi tager vinterskolen frem her, så er det fordi, et af de første eksempler på, hvor man begynder at se, at rådet handler på sin helt egen måde. Altså en måde, som er uforståelig ud fra strukturens perspektiv. Så det er sådan lidt en case. Så nu får nogle af jer kender måske forløbet, men ellers, fordi jeg ikke kender det, der er det jo så... Så ja. Ja. Så i de sidste 10 år, hvor Martinus levede, der talte han rigtig meget, både til rådsmøder og også egentlig til foredrag. Og der talte han rigtig meget om, at han gerne ville have sådan en helårsskole, eller han kaldte det en højskole ofte. Og I kan få et eksempel her på, hvad han sagde til et rådsmøde i 1974, der sagde han: for der bliver jo en højskole, der bliver jo et universitet, eller hvad man kalder det. Det bliver der jo.
Og derfra vil de få uddannelse. Det er det, vi skal stile efter på Klint. Det er deroppe, vi skal have det. Og det er også det, det er beregnet til. Og vi kan også se, det kan ikke vare så mange år, sagde Martinus. Så det sagde Martinus i 1974. Han gav ikke noget bestemt årstal, men i 1980, altså 6 år senere, så sagde han, at der nok ville gå 6-7 år, inden skolen var en realitet. Og det kan I se, at det her citat fra et andet årsmøde, hvor han siger, her må det være i absolut ringkultur. Lærerne her, det må blive de unge mennesker, som nu studerer kosmologien. Blandt dem må der jo blive nogle, der kan blive lærere, når tiden kommer. Det var nok en 6-7 år, inden den skole bliver færdig. Så det var Martinus' perspektiv på sagen på det tidspunkt. Så det vil sige, det vil jo så sige 86-87. Og så umiddelbart efter Martinus forlod det fysiske plan, der var rådet bakket fuldstændig op om de her planer. Så det var det, man meldte ud, at man gerne ville oprette en skole. Og i det her temanummer, der kom i forbindelse med Martinus' død, der udtalte Ove Voldby det her som repræsentant for rådet. Han sagde, med hans, det vil sige Martinus' overgang til den åndelige verden, er sagens første periode afsluttet. Vi står dermed på tærsklen til en mere udadvendt epoke i sagens historie. Så det er lidt interessant. Her melder rådet ud, at nu forventer vi faktisk, at sagen vil udvikle sig på en ny og mere, hvad skal man sige, altså at udviklingen bliver mere accelereret op, ikke? Og man vil have en mere udadvendt tilgang til sin informationsvirksomhed. Og det blev blokeret med udgivelsen af Livets Bog, der kom på Borgens Forlag i november 81. Men der var også rådets byggeplaner. Og der skriver Ove Voldby om, altså byggeplaner her på Klint, og der skriver Ove Voldby om det, der skriver Ove Voldby også om det i den samme artikel, han skriver, med udgangspunkt i en større pengegave til instituttet, er der nu åbnet mulighed for i centret på Klint at opføre en sektion med lejligheder til helårsbrug. En første begyndelse til den planlagte helårsskole i åndsvidenskab på stedet. At Martinus glædede sig meget over denne nye og vigtige fase i undervisningscenterets udvikling, fremgår klart af hans takkebrev nytår 1979, hvor han betegner helårsskolen som den første skole på jorden for intellektualiseret kristendom og alkærlig verdenskultur. Og den sektion, som Ove Voldby taler om, der vil blive bygget, det er jo det, der senere blev til pavillon A. Og da den halvandet år senere blev færdig, så skriver Willy Køiber i Kosmos, han skriver det her. Færdiggørelsen og åbningen af den nye pavillon er et historisk moment i sagens udvikling. Vi kan ikke undlade at udtrykke vores inderlige taknemmelighed over for sagens interesserede og bidragsydere og over forsynet i det hele taget, der har gjort det muligt for os at realisere det første vigtige element i skabelsen af en helårsskole i overensstemmelse med Martinus' ønsker. Så det, der er her frem til 1983, der er der nogle helt entydige signaler fra rådet, hvor man ser pavillon A som en vigtig del i forhold til det at skulle skabe en helårsskole. Så med bygningen af pavillon A, der var man gået i gang med at lave en helårsskole, præcis som Martinus ønskede. Men det her, og det er jo så det, der er virkelig interessant, fordi det er det, rådet melder ud og siger udadtil. Men så når man ser på, hvordan rådet agerer indadtil, så er det en helt anden historie. Så rådet er ligesom to personaer. En udadvendt persona, hvor man bakker op om Martinus og hele det, Martinus har lagt op til, og så en indadtil, hvor man handler på en helt anden måde. Fordi indadtil var man meget mere modvillig og tilbageholdende. Rolf Elvin var så dengang rådsmedlem. Og han tog så initiativ til at opføre, at han tog så initiativ og fik udvirket, at denne skole faktisk kom i gang. Så han tog de her rådsmedlemmer på ord, og det har Rolf så forklaret senere i et interview, med Ingvar Fidel, hvor han og det her interview, det er fra, jeg tror det er fra 2020,
du havde.